Motivet er hentet fra et af Københavns nye kvarterer. Det er Enghave Plads ude på Vesterbro, som på det tidspunkt var led i en gevaldig udvidelse af byen. Det kunne der sikkert fortælles mange triste og sørgelige historier om, men det har slet ikke været det, der optog maleren Peter Hansen. Han har skildret nogle legende børn ude på Enghave Plads, og det er et billede fuld af lys og liv og livsglæde. Så alt det, man kunne tro, man skulle finde på Vesterbro, det finder vi ikke her. Det handler om barnets sovløse verden, og der er ingen truende skyer i deres verden. Altså en form for mini-paradis på Stenbroen. Et sådan motiv handler om livsglæde, og maleren har ikke gjort sig de store tanker om kunstnerens kald, eller om hvad hans højere opgave er, sådan som Benz gjorde, da han malede en af sine malekammerater i atelieret.